Lad os se lidt på, hvordan vi kan arbejde med komplekse tal ind i MATLAB. Og udgangspunktet, det er hele den her størrelse, der hedder i, som er det, der definerer de komplekse tal. I har den egenskab, at den gange med sig selv. Altså hvis vi siger i gange i, så skulle det meget gerne give minus 1. Og det er MATLAB enig i. Så langt, så godt. Så det betyder, at vi kan skrive forskellige komplekse tal, for eksempel på kartesisk form, med at sige 2 plus 1 gange i, og sæt b. Jeg må lige se, om jeg kan skrive det der. Det kan så være 3 minus 1 gange i. Hvis vi nu lige fjerner semikolon, så kan vi se, hvad der bliver sat ud. Og når vi først har nogle komplekse tal, så kan vi også regne med dem. Med at sige, jamen sæt a, eller sæt c, og så sæt a gange sæt b. Og så kan vi se, jamen, hvad bliver alle resultaterne af det her. Så vi har sæt A, det er det, vi lige har tastet ind. Sæt B står her. Og sæt C, det skulle så gerne være produktet af de her to. Og det vil jeg gerne prøve at undersøge lidt nærmere. Med hvordan vi kan visualisere det her produkt. Så vi starter en figur op. Og så på den figur, så vil jeg gerne lave det, vi kalder et Argand-diagram. Så vi kan lige skrive op i titlen på figuren, hvad det er. Og jeg siger lige hold off, så vi ikke får noget ekstra ind her. Og så x label, det er så den reelle del. Og y label, det er så den imaginære del. Så tror jeg også, vi har fået sat alt op, vi skal med figuren. Den kommer herover. Den kan lige så godt lige få lov til at blive siddende der. Så langt så godt. Så skal vi også tegne nogle ting ind i figuren. Og der vil jeg gerne plotte den. Og vi skal lige have vist jer en anden ting først. Fordi man har mulighed for at hive den reelle del af et komplekst tal ud. Og vi kan hive den imaginære del ud af et komplekst tal. Ved at skrive real. Det er funktionen her real, jeg anvender på det komplekse tal sæt C. Tilsvarende kan jeg hive den imaginære del ud ved at sige imag, sådan der, og så også navnet på tallet. Så det jeg får ud her, det er til dels, jamen, hvad er min sæt C-værdi, og så hvad er det for nogle værdier, den er bygget op af. Og MATLAB vil gerne vise komplekse tal som udgangspunkt på det, vi kalder kartesisk form. Altså vi har den reelle del plus den imaginære del. Og nu kan vi hive de her forskellige dele ud. Det betyder også, at vi kan bruge real og imaginary, eller imat, herop, når vi skal plotte. Så hvis jeg nu siger, at jeg gerne vil plotte den reelle del af den her CZ, og jeg vil også gerne vil plotte den imaginære del, og jeg gerne vil have tegnet ind både med en linje og en cirkel. Vi laver det hele lige blot. Så kan jeg gøre det her. Så nu har jeg, jeg skal have et punkt mere med. Så jeg vil gerne tage en linje fra 0,0 op til punktet. Så det kommer ind her. Og så tilpasser plottet størrelse sig, sådan at det her passer. Faktisk skal jeg lige lave plottet først, fordi nu forsvandt titel og akselabels og alt det der. Sådan der. Nu passer det bedre. Jeg kan også sige x-lim, altså lige sige, jamen, hvad er det for en del af x-aksen, jeg gerne vil se på. Så hvis jeg nu siger fra minus 10 til 10, så kan jeg gøre det samme for y-aksen. Så kan jeg se, jamen, hvor ligger det komplekse tal. Jeg vil faktisk gerne gøre noget andet. Jeg skal bruge lige en, der hedder axis equals, som gør, at et skridt hen langs x-aksen, det svarer til et skridt hen langs y-aksen, når vi har kørt den. Skulle den i hvert fald meget gerne. Det passer vist også meget godt, det der. Fint. Så kan vi sige hold on, og så kan vi prøve at få indtegnet nogle af de værdier, som der bliver regnet med. Og lad os bare lave dem i rød. Sådan der. Så har jeg flere ting tegnet ind herovre.
Det kan faktisk være, at vi kan tillade os at gå lidt tættere på. Sådan der. Så har vi de to komplekse tal, der bliver ganget på heroppe. Og så har vi resultatet af dem. Og hvis man ser godt efter, så kan man se, at vinklerne bliver lagt sammen, som vi forventer mellem de her komplekse tal. Altså den vinkel, vi går op herfra, den bliver så lagt til vinklen hernede. Og så får vi den retning, som produktet skal gå ud i. Så langt, så godt. Vi kan også prøve at undersøge de her komplekse tal på lidt andre vis, nemlig vi kan udtrække størrelsen af de komplekse tal, deres magnitude. Og det gør man ved hjælp af funktionen, der hedder ABS for absolute value. Og der tager jeg simpelthen bare sæt A, sæt B og sæt C. Og så kan vi se, jamen, hvad bliver resultatet af det? Det skulle så lige være i en liste. Så får jeg størrelsen af de her tre forskellige komplekse tal. Og vi kan også se på vinklerne af det. Og det er så det, der vi kalder argumentet. Og den finder vi i MATLAB ved at skrive angle, og så kan vi køre den samme her. Og det vi kan se, det er, at magnitude, det, hvis vi ganger den første magnitude med den anden, så får vi noget, der er i hvert fald tæt på den tredje. Så lad os lige prøve DA. Sådan der. Hvis vi ganger de to med hinanden, så får vi stort set præcis den værdi, der er her ved den. Ved størrelsen på det tredje tal, og tilsvarende med de to argumenter. Hvis vi lægger dem sammen, så får vi argumentet af det sidste, og det sidste det er nede til afrundingsfejl. Så på den måde kan vi tage komplekse tal, og vi kan taste dem ind i MATLAB, og vi kan udtrykke deres reelle del og den imaginære del ved hjælp af de her to funktioner, real og imag. Tilsvarende kan vi plotte dem. Vi kan kalde det et argandiagram ved at sætte en passende titel ind og markere akserne af hver reel og imaginær del. Og så kan vi også endelig hive deres størrelse og deres argument ud, altså magnitude argument. Og det sidste jeg lige skal have vist frem her, det bliver hvordan man kan, hvad hedder det, indtaste komplekse tal på polær form også, fordi så det kan jeg også få behov for en gang imellem. Så der kan jeg sige størrelsen på tallet, altså magnitude gange med eksponentialfunktionen exp opløftet i edi gange hvad vi så havde lyst til, det kan så være 0,5. Kører vi den her stum kode, så får vi et komplekst tal ud som MATLAB som standard viser på kartesisk form. Så vi har den reelle del og den imaginære del. Og hvis vi ville have regnet ud det her ud manuelt, så kan vi have gjort det ved at sige 3 gange cosinus til 0,5. Det skulle gerne give den reelle del, så real part. Og så har vi imag part, der så bliver 3 gange sinus til 0,5. Og vi kan se, at det passer rigtig fint med de to dele, vi får ud heroppe fra den komplekse eksponentielle funktion. Så på den her måde kan vi få tastet komplekse tal ind i MATLAB, og vi kan lave de regneoperationer, vi mere eller mindre er vant til. Og vi kan også hive nogle egenskaber ud om de komplekse tal, nemlig deres størrelse og deres argument og deres reelle og imaginære dele. Så på den måde kan vi stort set gøre det, vi har behov for med komplekse tal, som er nødvendigt her. Der er en ting, jeg lige kommer i tanke om, jeg ikke har fået vist jer, og det er det, der hedder kompleks konjugering. Og hvis vi nu tager et eller andet kompleks tal, sæt E, så er 3 plus 4i, så er kompleks konjugeret af den her størrelse, det er sæt E, og så kan jeg sætte en apostrof på. Så skifter man fortegnet på den imaginære del af det komplekse tal, når man komplekst konjugerer det. Nogle gange har man behov for at gøre det inde i MATLAB.
Men den her apostrof, den har også en lidt anden effekt, som kan være interessant at se nærmere på. Hvis jeg nu tager et eller andet vektor her, der hedder a, og jeg så også ser på a apostrof, så kan vi se, at a, jamen det er en søjlevektor, mens a apostrof, det bliver så en rækkevektor. Så udover at skifte fortegnet på den imaginære del, så hvis du har ting på vektorform, så kan den også så transponerer den faktisk også de her vektorer. Og det kan være træls, men sådan er det nu engang, det fungerer. Men nu har vi set på de standardoperationer, der er med komplekse tal. Vi kan indtaste dem i MATLAB, både på kartesisk form, på polær form. Vi kan hive informationer ud om dem med hensyn til deres magnitude og argument, eller deres modulus og argument, og vi kan hive både den reelle og den imaginære del ud af de her komplekse tal. Og det er primært det, man har brug for. Så er vi også kort set på, hvordan vi kan plotte det. Så det er egentlig mange af de ting, I skal kunne med komplekse tal i MATLAB.